Hej så, og velkommen til Minecraft eventyret. Episode 4. Så det bliver, og prøv at se det der party, der er derovre. Party! Hold da mund, der er mange monster. Nu her, hvor det blev næste. Så jeg lige på pause. Men derover skal vi, kan vi lige sige. og det var da bare super fedt. Det håber jeg i hvert fald. Så derovre vil vi tage nu. Hvis ikke der er nogle monster, der gerne lige vil have mig som frokost. Så vil jeg da gerne rejse. Jeg smider det væk. Vi smider den her væk. Er stadig med dig. Farvel. Og så laver vi simpelthen et crafting table. Og det havde vi selvfølgelig i forvejen. Lad os se. Vi skal altså have en båd. Der. Sådan. Nej, vi vil altså bare stå. Det begynder endda at blive morgen, tror jeg. Så. For hvad man står, jeg var elendig at sige på. Men vi sejler nu. Jeg belæver. Der er mere. Der er jungle der. Og så vent lige. Wait a second. Jeg er glad lige nu. I kan ikke høre det på mig, men ej, hvor er jeg glad. Vi har kun fundet en mushroom, og det er derovre et eller andet sted. Lige ude for kanten. Ej, hvor er det vildt. Jeg har aldrig nogensinde fundet mushroom øen før. Ej, jeg er glad. Det her er det sjældneste biome, tror jeg det var, i Minecraft. Og hvad gør jeg? Jeg finder det selvfølgelig i episode 4 i mit let's play. Ej, jeg er glad. Er det ikke også, at jeg lever svampekøer? Så lad os lige se en gang, om vi kan finde sådan en. Jeg siger, så må det, så håber jeg, at det bliver godt. Hvad bliver det? Vi finder en fucking mushroom Iceland. Ej, det er helt sindssygt, det her. Jeg er glad. Derovre var vi. Og nu er vi her. Jeg kan se en spider. Prøv at se den. Kan I ikke se den? Jo. Så er der lidt træer derovre. Og så er en græsplæne der. Lad os lige se den. Jeg troede, at det her, det var en af de der kæmpe savannaer. Men ved gud, hvor er det nej. Så finder vi en fucking mushroom ø. Ej. Vi har chance for at finde en landsby derovre. Men vi vil have masser af træ, hvis vi boede der. Og det der, det er også almindelig skov. Tænker lidt. Vi har nogle saplings, det lavede vi derovre for hænder. Der gør vi. Hvad i alverden gør vi her? Hvad var det? Nej, det var bare... Kom så! Kom tilbage, du!
Jeg så den. Det var, jeg er sikker på, at jeg så den. Jeg er helt hammerende sikker på, at jeg så en mushroom ko. Den stod lige her. Så gik den herover og forsvandt. Lad os lige en gang gå heroppe igen. Er det bare mig? Skriv ned i comment. Så I en mushroom ko? Jeg lyver ikke, jeg mener det. Jeg synes virkelig, jeg så det. Det var da en mushroom ko. Det gik lige dernede. Det betyder, at man kan altså godt... Er det en zombie, der står der? Det ved jeg ikke. Det betyder, at man altså godt kan finde det. Ej, hvor er det sindssygt, det her. Mushroom ø. Ej, hvor er det egentlig sindssygt. Så derfor så tager vi over... Ja, vi tager altså over til junglen. Der tror jeg, at vi finder et lidt bedre hus. Og jeg... Men... Hej, min ven! Hej! Hvor jeg er glad for at se dig. Ej. Jeg har virkelig, jeg har hørt historier om dig, men jeg har aldrig set dig i virkeligheden. Ej, hvor jeg er glad for, at du er her. Du skal ikke være en røv til mig og have hovedet stok ind i væggen. Kig på mig lige nu. Wow, den lyttede. Og nu fortæller jeg en historie. Døg med dig. Ja. Det var da en meget god historie, den døde skræk. Det var en gyser nemlig. Det var en gyserhistorie, den jeg fortalte. Men så tager vi altså herover. Yeah! Yeah! Woo! Kom nu, kan vi ikke spurgte? No. Ej, hvor er det vildt. Første gang i hele mit liv har jeg fundet en Mushroom Island. Lige fucking der. Der er også fire bjerge lige over på scenen. Ja, der er fire bjerge. Jeg tænker, vi kan bo lidt oppe i træen. Okay. Er det der, der lå inde? Prøv at kigge der. Hvad ligger der derovre? Nå. Hvad ligger et eller andet derovre? Mushroom Island. Øj. Jeg mener, jeg er helt i spåner lige nu. Hvad er det nu end man i verden helt siger? Åh, en gris. Mangler ikke mad. Okay. Til slut af party, helt ærligt. Yeah, Mushroom Island. Ved du hvad, jeg fejrer det på dig. Der er der gris, ja. Jeg fejrer det på dig. Sådan. Nå, men det var altså, det er for denne episode, der er en zombie lige herinde, som jeg meget gerne vil flikke. Get rigtig dood. Get rigtig dood. Nå. Men ja, vi fandt Mushroom. Iceland. Og det er jeg så glad for. Så tusind tak, hvis du med. Ses næste gang i episode 5, og ja, see ya.